Det er i morgen, at den danske astronaut Andreas Mogensen skal ud i rummet. It's an honor to represent the European Space Agency as pilot of Crew 7. Og det kommer nogenlunde til at foregå sådan her. Mogensen og de tre andre personer, de sætter sig i sæderne. Her, der er det selvfølgelig vigtigt at spænde sikkerhedsselen. Så er der takeoff, og det hele det begynder at ryste lidt. Og der er ret meget tryk på, fordi det går så hurtigt. Og så bliver de vægtløse. Hey, kan jeg komme ned? Tak! Hey! Men det er først, når de er kommet flere hundrede kilometer væk fra jorden, og er godt på vej til den internationale rumstation ISS, hvor de skal lave en masse fede eksperimenter. I hvert fald, hvis alt det går efter planen. Deres fartøj er nemlig automatisk og kan flyve helt selv. Men hvis noget det går galt, så er det altså Mogensen, der skal være pilot og sørge for, at raketten kommer sikkert videre. Han er den første ikke-amerikanske astronaut, der får lov til det på sådan en mission. Det er ikke overraskende, at det er ham, der får jobbet. Vi kan godt være stolte af ham. Og han har fået virkelig meget træning, så han er topklar til takeoff i morgen omkring kl. 9.49 dansk tid. Turen den var cirka 24 timer, og sandsynligheden for, at der sker noget, som Mogensen skal tage over, er mega lille. Så ligesom enhver god livredder ved en strand, håber han på, at han ikke skal lave noget. Men han sidder der for sikkerheds skyld. Så han får nok rigeligt med tid til at kigge lidt ud af vinduet også. Så bliver du hurtigt rundtosset, og så tror jeg nok, at jeg vil tage en bog med eller et eller andet. Ah, måske ikke kigge så meget ud af vinduet alligevel, men held og lykke med turen herfra. Computer. Bog. Computer. Bog. Det her skal der bruges flere penge på ude på jeres skoler. Det er der i hvert fald en del politikere, der synes. Men hvad synes I selv? Undervisningen kan se sådan her ud i 7. C på Downeskolen i Horsens. Altså med bøger og blyanter. Når vi skal læse, eller hvis vi skal skrive noget. Jeg synes, det er lidt kedeligt, men nogle gange så skal man bruge den. Men de er også vant til at lære nyt sådan her. Ved at bruge en computer eller tablet. Den bruger vi nok mest i matematik. Og i engelsk, hvis vi skal lave grammatik. Og sådan ser det nok også ud i mange af jeres klasser. Men nu siger en del politikere, at de synes, der skal købes flere af de fysiske hjælpemidler til undervisningen. Og hvorfor det? De fleste af jer har jo en skoleleder, skoleinspektør eller rektor, eller hvad end I kalder det. Og en masse af dem har fortalt i en ny undersøgelse, at de synes, computeren fylder for meget, når I for eksempel skal læse en roman eller lære om en gammel konge. De frygter også, at det kan blive sværere for jer at forstå en tekst, hvis ikke I har fysiske bøger til at bladre i, og at I dermed lærer mindre. Men hvad synes I er fedest at bruge? Det er forskelligt fra, hvad for en fag det er. Hvis nu man laver noget staveøvelse eller et eller andet, så det lærer man mere at skrive på papir, så computeren ikke bare retter det for en. Hvis du skal læse, så er det rest i bogen. Fysisk bog, synes jeg. Jeg kan koncentrere mig lidt mere ved computeren. Man kan bare flere ting på en computer, end man kan på et stykke papir. Jeg tror, jeg kan bedst lide at bruge en bog, hvor den også nemmere at tage frem. I forhold til, hvis man skal have en computer, skal man først tænde den, og så skal man logge ind og så derinde og læse. Nogle gange kan man godt blive lidt træt af at sidde og kigge på en skærm så meget. Men hvad vil I helst bruge i undervisningen? De fysiske eller de digitale hjælpemidler? Computer. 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 Bog. Computer. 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 Bog. Computer. Computer. Ja, der er faktisk ikke så meget tvivl her i 7. C. De fleste vil gerne beholde de digitale hjælpemidler, i stedet for at få flere bøger og hæfter. Og det skyldes nok, at I er vant til generelt at bruge mere tid på computeren end med en bog, siger skoleekspert Andreas Rask Christensen. Alligevel så tænker han, at det er en god idé at bruge begge dele i undervisningen. Også fordi det er forskelligt, hvordan man lærer bedst. Hvis nu man var ordblind, så var det, kunne man nok sætte et eller andet på, så på computeren, så den gør sådan, at det var nemmere at læse, hvis man var ordblind. Det kan man ikke i en bog. Hvis politikerne får sat flere penge af til de fysiske hjælpemidler, så kommer det nok til at se mere sådan her ud, end sådan her. Jeg synes ikke rigtigt, de behøver at gøre noget ved det. Jeg synes, der er nok af begge dele nu. Jeg håber, der kommer færre bøger, på grund af, at det ruder alt for meget. Jeg vil gerne have lidt flere bøger ind i skolen, så vi ikke bliver så trætte, og også får lidt andet at lave, end at sidde på computeren hele tiden. Hvad synes du, der er fedest at bruge i undervisningen? Sådan nogle digitale hjælpemidler, eller de fysiske? Prøv lige at kommentere det nede i kommentarfeltet med emojis.